hjælpe jer. Og det I skal der, det er, at I skal sige tata. Hold lige høre. Tata. Det er noget bedre, end de var lige, vil jeg sige. Herovre. Rolig. Vi skal lige have en skål over, nogen siger ja. Skål! Og husk, lige en ting, når vi går i gang, så skal vi have tur derovre. Jeg skal nok forklare. Ja, nu skal I så bare vente, fordi herovre, mine damer og herrer, der får I en, der er meget, meget let. Til gengæld så får I chefen til at forvirre. I skal herovre, og det skal I råbe op, I ikke så mange. I skal sige bum, må jeg prøve at høre. Ja, I gør det samme, altså det kæmper. Altså bum og tata. Jeg sætter det hele i gang nu her. Det er jo ham, de kalder atleten. Men vi siger her, det kører her. Bum, ta, ta, bum, ta, ta, bum, ta, ta. Bum, ta, ta, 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 bum, ta, ta. I saw the light as I passed by her room.